Mama? Umi, ey affet, dumdur, so kommt ihr just meine Nutsch klei. Det er pænt tøj, du har på. Mamma ejer dig. Hætter du hende eller bruger klæde? Stand i den. Min lejkbror. Min baden af vinde. En dronker, Tone. Det er en dronker. For sidste gang. Jeg beordrer dig her og nu. Om at sige navnet på de barns fader for den høje ret. Tag så an lidt af tåre, skilt i alt. Og tag hugt den nyr i havet, tro af jæsen i etter hævn. I er vær hovand af, at hæsse mæveren for at volde enda mere sorg og tar. Men jeg vidste ikke hvor. Ragnar, sier at det er omgående vi er en agente, utan du mener det. Ja, men jeg mener det, Anna. Jeg elsker det, Anna. Nej, nej. Det kan jeg ikke. Det gør jeg ikke. Jeg mister alt. Min stilling. Kone og barn. Ja, måske livet. Hvor er det som bænker? Hanna, mot barn. Av hverje årsøk skal en gammel mæver være nøtter at gjøre tær ilt. Hun var min, og jeg var hennara. Til at rævel et øtnarvever herja i løyv okkara. Sleit sundur hjørstu okkara. Men ikke kærleik okkara.